Hej YouTube! I dag skal vi prøve et lille projekt. Hvor hurtigt man kan køre på en cykel og rulleskøjter. Jeg er kommet foran dig. Det er Frank. Ham der er med YouTuber. Vi kommer sikkert til at lave mange flere videoer. Det bliver med Minecraft, World of Warcraft. Jeg er lige glad. Og hvad mere? Har du tænkt dig? Stop! Jeg fucking dør! Det er meningen. Ej! Nej, du skal ikke filme mig. Så giv mig dog den der! Han er stadig. You dead! Og her bor jeg et stille og roligt sted. Her er vi vores naboer. De kan ikke lide os. Så. Nu får skræmme. Farvel YouTube!